Jeg er ikke rigtig Brøndby. Jeg været i Brøndby næsten hele mit liv. Jeg har altid kommet på stadion. Jeg har altid syntes, det var fedt at se Brøndby. Det gjorde ligesom, at jeg fik lyst til at spille fodbold. Det er sådan en rigtig Brøndby-historie, kan man så sige. Lidt ligesom Joppe. Jeg har gået her næsten hver eneste dag. Selvfølgelig stor drøm for mig. Foran de fans der, det er jo meget, meget stort jo. Mathias Jensen, 16 år, midtbanespiller, Brøndby U17. Jamen, så kan jeg sige velkommen her i Vildfort-loungen, Mathias. Mange tak. På Brøndby Stadion, et sted, hvor du har været rigtig, rigtig mange gange i dit liv, er det ikke rigtigt? Det har jeg. Vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag, så lad os starte med starten. I hvert fald så langt tilbage, du kan huske. Hvor er du, hvor er du vokset op hen? Jeg blev født på Glosers Hospital, men både min far og mors side har altid boet ude ved Svebølle. Så der voksede jeg op de første par år, hvor jeg så to-tre år flytter til Brøndby Nord, hvor min mor finder en kæreste. Og der har jeg boet lige siden. Jeg har flyttet rundt i Brøndby, både Brøndby Strand og Brøndby Nord. Og lige nu bor jeg i Brøndby Strand, og der er jeg opvokset de sidste 10 år. Så du er en rigtig Brøndby-dreng? Jeg er en rigtig Brøndby-dreng. Har du altid kommet på stadion sådan som ja, fan også? Jeg har altid kommet på stadion. Ikke altid nede på Sydsiden, men meget med min familie oppe i hjørnet deroppe. Og jeg har altid syntes, det var fedt at se Brøndby. Jeg så det også en dag, inden jeg startede til fodbold. Og, ja, det gjorde ligesom, at jeg fik lyst til at spille fodbold. Og, hvor det så også startede herude i Brøndby, allerede som helt lille. Starter på anden holdet, men fandt ret hurtigt ud, at det var for god til. Så jeg blev gået op på første hold, og der har jeg spillet lige siden. Er både mor og far Brøndby-fans? Både mor og far er Brøndby-fans, men ikke papfar. Han holder med FCK. Det giver lidt gnidninger derhjemme. Det gør der, specielt når der er derby. Men han har lovet, at når jeg får min Superliga-debut, så bliver han Brøndby-fan. Okay, jamen så må vi jo hellere sørge for, at den Superliga-debut den kommer. Det gør jeg også selv. Mathias, jeg ved, at din far, det er en lidt speciel historie med ham, fordi han faktisk lige vundet OL-sølv. Det har han. Kan du ikke lige gøre os lidt klogere på, hvordan det hænger sammen? Jo, men det var egentlig sådan, at min mor og min far ligesom var kærester dengang, men skydning tog for meget af hans tid, så de blev ligesom enige om, at de blev nødt til at gå hver deres vej. Så han har lige siden gået til skiskydning, hvor han så har opnået mange store præstationer. For eksempel også VM-guld i 2013. Men der hørte man ikke lige så meget om det, på grund af, at det ikke var lige så stort dengang, som det så var ved en OL-sølv her, hvor det ligesom er i alle medier. Sådan, ja. Hvordan var det lige pludselig at se din far, hvis vi lige skal gøre det klart for dem, som ikke har regnet det ud nu, så er det Jesper Hansen, som vandt OL-sølv i skiskydning. Hvordan var det lige pludselig at se sin far, sådan, ja, som du siger, i alle medier? Det var meget mærkeligt, på grund af, at man er ikke vant til at se ham i alle medier. Var vant til, at det var lige min mor, der har kontakt med ham, og så kommer jeg ud og besøger ham nogle gange, på grund af, at det tager alt tiden væk fra ham til skidskydning, ikke? Og mig med mit fodbold. Så det lige pludselig ser ham i alle medier, og der var meget fokus på ham. Det var sådan meget surrealistisk, som man kan sige det på den måde. Og ligesom, det gav også på den måde et pres til mig på, at det, jeg ligesom også skulle gøre det. Men altså, samtidig så ved man også bare, at han selv har gjort det, og hvilket vil sige, jeg ser ham jo ikke så tit, ikke? På grund af hans skidskydning, så vil jeg sige, at han har stor opbakning til det, jeg gør, når jeg vejer alt fra fodbold. Han kan vel også hjælpe dig i forhold til, hvad det kræves for at nå helt til tops, tænker jeg. Det kan han, for han har jo som sagt gjort det lige siden. Det tror jeg OL i 2016, hvor han fik 5. plads. Der var han rasende efter, på grund af, at han ville have medalje. Så der har han de sidste 4 år kun kæmpet frem til det. Så på den måde er det jo meget inspirerende, hvordan han har arbejdet hårdt, og det er ligesom sender det også videre til mig, at jeg også skal arbejde hårdt for at nå til tops. Ja, og med et godt bagland i forhold til din fodbold, hvordan har, sådan, hvis vi også kan se på hele din familie, hvordan har de bakket dig op i det her, du jagter din drøm? De har bakket mig op med meget med at sørge for kørsel og mad til mig, når jeg kommer hjem fra sådan en lang træningsdag. Og så hvis jeg har det lidt hårdere i skolen, så hjælper de mig også med lektierne. Og hvis det er, at jeg spiller en mindre god kamp, så ser de kampen sammen med mig, for ligesom at
finde ud af, hvad kunne jeg gøre bedre, og hvad gør jeg godt, og hvad skal jeg blive ved med? Og som du fortalte, så har du spillet Brøndby hele din karriere. Du har aldrig spillet andre steder? Aldrig. Jeg starter herude sammen med min bedste ven, Mathias. Sjov nok, som også hedder Mathias, men vi startede her i Brøndby sammen, og ja, så da jeg fandt ud af, at jeg var for god til andet holdet, så gad jeg ikke rigtig at træne med første holdet til at starte med, på grund af, at jeg ville gøre det sammen med min bedste ven, ikke? Men min mor fik overtaget mig med nogle fodboldkort. Okay, nogle gange så møder de det klogeste i verden. Det er de. Jeg tænker, du er glad for det nu? Jeg er meget glad for det nu, for det har båret mig langt. Hvordan har det så været at være ungdomsspiller i Brøndby gennem årene for dig? Hvad har der været af op- og nedture? Der har været mange gode ture. For eksempel alle de ture, vi har været på til udlandet, hvor vi har lært. Og så også bare generelt den træning, vi får her i Brøndby. Det er nok den bedste træning, man kan få i Danmark. Og det gør ligesom, at man bliver hurtigere klar til Superligaen, for det er helst der, man skal ende. Så på den måde har Brøndby træning været med til at hjælpe mig rigtig meget som spiller. Nu er du blevet 2. års U17 spiller den her sommer, men sidste år der så vi det også fra U17 holdet, særligt i løbet af foråret. Kan du prøve lige at beskrive, hvad det var for en sæson, du havde sidste år? Det var meget, hvad skal man sige, rutsjebane. Jeg kom fra U15 hold, hvor jeg spillede meget, og så kom op på U17 hold, hvor vi spiller med overgang over, hvor at på min position var de bedre end mig, så jeg var nødt til at spille med U15. Og det var selvfølgelig ærgerligt, at der ikke var plads til mig på U17-holdet, men det med at spille noget lærte mig meget med at tage mere ansvar og sådan, og generelt bare træne hårdere til træninger. Og det kan man så også se i foråret, der gav ligesom pote ved, at jeg fik en masse minutter her på U17-holdet, og endda også fik startet ved inden et par kampe. Ja, så det har givet blod på tanden? Det har det. Hvordan vil du beskrive dig selv som spiller, og hvilke positioner spiller du, Mathias? Jeg spiller 6 og 8, og jeg vil beskrive mig selv som en meget boldsikker spiller. Jeg kan lave både lange og korte pasninger med både højre og med venstre. Så har jeg et godt overblik. Jeg læser spillet et par skridt fremad, inden det faktisk sker. Og ja, så er jeg også god i de små rum der som 8 og som 6. Og så arbejder jeg meget med det defensive lige for tiden, for ligesom at... Hvad skal vi sige, blive ny Morten Frandrup derinde, der er hårde i duellerne, for ligesom at både holde clean sheet, men også gøre, så I ikke kommer forbi mig, og så vi kan sætte angreb hver gang. Og så har jeg også det som mit andet fokus, med at komme lidt mere i den sidste tredjedel på banen, der med de sidste pasninger, og måske også nogle mål. Så nu nævner du selv Morten Frandrup helt uden at jeg har spurgt dig ind til. Er han en, du ser op til? Morten Frandrup er en, jeg ser meget op til. Altså den måde, han har arbejdet frem på. Ikke den største spiller på banen, men alligevel i duellerne, så ligner det, han er den største. Det synes jeg er en stor cadeau til ham, og jeg prøver at efterligne det så meget som muligt. Mm. Og hvad betyder det for dig at se, nu har du jo selv fuldt Brøndby altid, men det med at se, at der kommer flere og flere fra Masterclass, også ind på stadion? Jamen, det giver mig selvfølgelig lidt mere blod på tanden, herunder Sorninger. Der var jeg meget i tvivl om, at hvis han forblev om, så jeg overhovedet fik en mulighed her i Brøndby. Efter Niels Frederiksen er kommet til, og man ligesom ser Joppe Frandrup, der kommer ind. Joppe, der spiller en stor sæson sidste sæson, og har en afgørende rolle. Det gør ligesom, at man ligesom får, hvad skal man sige, tænker, at det, man sagtens selv kan gøre det, og giver ligesom en mere motivation til at arbejde hårdere på træningsbanen hver dag. Mm. Og nu er du så 2. års U17-spiller. Jeg kan se på hjemmesiden, du skal spille i nummer 8. Det plejer sådan noget og karakterisere, at man skal ind og styre slagets gang. Hvilken rolle regner du selv med at få i den her sæson? Jeg regner med at få en stor rolle i den her sæson. Netop fordi vi siger, at det er et godt nummer, man får, men det skal man ikke tage så meget til. Jeg er 2. år, så jeg skal vise, at det nu, at jeg vil komme på U19-holdet, og endda komme på Superliga-holdet, hvis det skal være. For jeg har ikke ret mange år tilbage. Selvom jeg lige har fået forlænget min kontrakt, så vil jeg stadig ind på Superligaen hurtigst muligt. Gerne inden for et år, hvis det er allerede, hvis Niels Frederiksen skal stille et hold til næste gang, så allerede der, så arbejder jeg frem imod. Så du virker meget målrettet? Jeg er meget målrettet. For det første, så vil jeg gerne sætte mig på startpladsen i den her sæson. Og derefter vil jeg godt tænke fremad, så ligesom op at spille på U19, ikke? Mm. Og prøve at se, om man kan få en fast plads på U19, og så videre og så videre. Ja.
Hvad betyder det for dig, det her med at have drømmen om at slå igennem for Brøndby, når du er for Brøndby, altså at spille Brøndby, er Brøndby-fan? Er det sådan noget ekstra? Altså, det er jo lidt ligesom jobbe. Det er noget ekstra, især hun er, at det er sådan en rigtig Brøndby-historie, kan man så sige. Lidt ligesom jobbe med, at jeg har været i Brøndby næsten hele mit liv, og jeg har gået her næsten hver eneste dag, så at fortsætte med det de næste mange år, det er selvfølgelig en stor drøm for mig. Foran de fans der, det er jo meget, meget stort jo. Står du selv nede på sydsiden nogle gange nu? Jeg står på sydsiden nu. Du står på sydsiden nu? Sammen med to af mine gode venner, ja. Er det nogen fra U17-holdet? Nej, det er... Jeg ved bare, Bertram også står der jo. Ja, det gør han. Men det er sammen med en, der hedder Daniel, og en, der hedder Jonas. Hvor at, vi vil også rigtig gerne have været på den Vejle away-tur, men vi kom for sent til billetterne. Så det nåede ikke helt. Og de gode pladser var der ikke på selve Vejle stadion, så det gad vi ikke alligevel. Og nu skal I til Tyskland, så hvordan skal du se derby? Det må jeg se på mobilen, hvis det er sammen med holdkammeraterne. Så må vi juble med dernede fra. Ja. Mathias, lige inden vi gik på her, så kom Kasper Lorentzen gående og sagde, husk nu at nævne mig. Har du en speciel historie med Lorentzen, eller hvad? Ja, det var U15-spiller. Fik vi Lorentzen som assistenttræner. Og det var meget stort. Lorentzen har jo selv været tidligere professionel fodboldspiller. Så jeg har altid haft et godt forhold med ham der som U15 og snakket meget med ham. På grund af, at han ligesom også kender spillet, hvis man kan sige det sådan. Så han har hjulpet mig meget der. Og han siger også, hej P. Og så tænker jeg, Mathias Jensen, P, er der et mellemnavn, jeg har misset? Men det er der ikke, vel? Nej, det er en anden ikke. Historie. Det er en lang historie, der stammer helt tilbage fra U10-U11-tiderne. Hvor der egentlig er flere versioner, og mange spillere, der gerne vil tage ære for den. Kian Tran vil gerne tage æren for den, men jeg tror, den stammer fra U10. Hvor Lars Eslund kaldte mig fra Jensen. Hvor en af spillerne spørger, hvorfor lige Jensen? Og så siger han, hvad skal jeg ellers kalde ham? Pedersen? Og så er det bare en forkortelse for Pedersen. Ja. Det giver ingen mening. Nej, det giver ingen mening, men altså, det er ret sjovt alligevel. Og det er et ikonisk navn, ikke? Du må bare hænge ved. Det tænker jeg også. Måske på spillertrøjen. Mathias P. Jensen. Det. Hvorfor ikke? Det tænker jeg. Mathias, hvad vil du og holdet gerne ud og levere i den her sæson, der venter nu i U17 Ligaen? Vi er jo bred overgang også, og der er mange dygtige spillere. Så jeg forventer, at vi spiller med om guldet i år. Jeg synes, vi har niveauet og kvaliteterne til det. Og det viste vi også sidste år med at lave over 100 mål. Så hvis vi bare fortsætter den række, så tror jeg godt, at vi kan vinde sæsonen. Hvad betyder det her med, at I har, som du siger, det er helt rigtigt, I har en stor trup i år, fordi det er en rigtig god, eller to gode årgange. Hvordan er det at være en del af det? Det er meget, meget dejligt at være del af den faktisk, på grund af til træningerne, at man er lidt flere spillere, hvilket vil sige, at du kan øve det helt rent taktisk, i stedet for at du skal spille 11 mod 7, som 11 mod 11, hvor du ligesom kan få de rigtige situationer ind. Og så betyder det egentlig også bare, at der er meget konkurrence på pladserne, så man skal arbejde hårdere. Og det er meget godt, at man er mange spillere på hver position, og så giver det lige det ekstra, at man arbejder hårdere, i stedet for at man bare slapper lidt af og tror, pladsen er ens. Ja. Lige her til sidst, nu nævnte du Morten Frandrup som en, du ser op til. Hvem er din all-time favorit Brøndby-spiller? All-time favorit Brøndby-spiller? Kim Vilfort, må jeg nok sige. Han er meget god spiller, og altså, den måde, han også bare var med til at vinde Danmark EM, og en legende herude også, det synes jeg er vildt. Du kan din historie også. Det kan jeg. Mathias, tak for snakken, og held og lykke med sæsonen. Mange tak.